går det her. Hvad nu? Sig mig engang. Ved du ikke det her? Fokuser! Far, jeg gør virkelig alt, hvad jeg kan. Nogle gange, så er det bare ikke godt nok. Ja, far. Det bliver også godt. Godt. Så lad os komme i gang. Fokus! Du har været ude at spille tennis, Emilie. Du blev ramt i hovedet af en bold, fordi du var ukoncentreret. Emilie, nu skal du høre. Du har slået dit hoved og dit øje, og hvis det er tid, så kommer du til at kunne se normalt igen. Men nu giver jeg dig lige noget smertestillende, så du kan få det lidt bedre. Hvis vi lige kan gøre det, at Emilie får lidt ro, så at den smertestillende kan komme til at virke ordentligt, så bliver det hele lidt lettere. Så Emilie, nu får du det her, og så går der lige 10 minutter, hvis du lægger dig stille ned og lukker øjnene. Kan du sove godt?